Stine. Dejligt, at vi skal se en Stine. Nej, prøv igen. Men jeg må lige rette sproget. Fordi det er ikke ordnet så godt. Så jeg skal lige få dansk tale. Og vent. Så skal jeg også lige... Og så tilbage til filmen. Det er dejligt, at jeg skal til at se film. Peach, vi skal se filmen. Men lille, der var lige noget, jeg glemte. Vil du have kage? En dejlig kanelsnegl. Lækkert. Skal vi den? Ej, hvor er det bare skørt. Lad os komme i gang med at se film.